Jeg vender lige tilbage til noget sådan en senere dag, hvis hun lige ved det umiddelbart, eller så skal han lige spørge rundt med nogle af vennerne der. Hvordan skrev du til Dita måtte? Jeg prøvede at skrive det, men jeg kunne se, det kunne jeg da overhovedet ikke. Så, okay. Ja. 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 Okay. Godt. Jeg snakker lige med min hustru, der sjovt nok hedder Sanna. Ikke Sanna, men Sanna. Ja. Så skal vi nok finde en, som vi kan foreslå ham, og så kan han